Det har været dejligt. Det har været fredeligt. Det er jo en meget stor skole, så man har også lært mange nye venner at kende. Tillykke. Tillykke! Tak. Kan man sige, at jeg godt nok ikke forventet så mange af jer. Det er dejligt, så er det endelig overstået. Det er, ja, der var mange 13 års hårdt slid nu. Det er gået meget fint, tak. Hvordan skulle det sidste fag? Det var 12-tal, faktisk. Tak. Nej, desværre ikke. Det havde jeg faktisk håbet på. Det var dansk. Nu skal vi spise frokost sammen, familien og mig, og så, så må vi se, hvad dagen ellers byder på. Og så det her over fingeren. Ja, stort tillykke. Forældrene er stolte. Ja, selvfølgelig. Hvad står der bag på hugen, Felix? Det skal vi lige se. Jo, det kan I da selv få lov til at se. Der står Felix HVC, Henrik Valdemar Christian. Ja. Det var lidt for langt til at kunne stå der i en alle sammen. Ja, det er rigtigt. Det er også et langt navn. Det er fint nok. Har det ikke været lidt hårdt alligevel her, det her år med corona og sådan noget? Jo, det har det bestemt. Man er gået glip af meget af fælleslivet, som jo ellers er en stor del af gymnasiet. Det er endnu mere sidste år endda. Men heldigvis nåede vi jo at komme tilbage her. De sidste par måneder? Ja, netop sidste par måneder. Så når vi jo heldigvis at få lov til at komme ud i vogn og det hele. Så. Hvad er gennemsnittet på i karakterer? Det har jeg faktisk ikke helt fundet ud af endnu, men det er ikke lavt i hvert fald. Det er godt. Så du er altså lidt familiens kloge hoved. Kloge, ja. Jo, det. Nu tænker jeg, at vi skal tilbage og feste med familien. Ja, det er rigtigt. Tillykke med det, Felix. Mange tak. Fortsæt god dag. Og så god dag til dig. Hej. Tak. Jeg går op. Hej.